Hej, velkommen til laboratoriet. Velkommen kære Merete, kære Meretes familie, som måske også er her et sted. Og velkommen til mine kære kollegaer, som skal fejre Merete i dag. Ja, jeg er ked af, at jeg ikke kan være der, men som I kan se, så er jeg på ferie og nyder det i dag. Så Merete, derfor vil jeg sige hjerteligt tillykke med de 25 år med den her cyberhilsen. Og det er jo også fordi sådan en cyberhilsen, det er jo lige noget for dig, cyberspace. Og nej, ikke mere om dine IT-interesser og evner, fordi faktisk er du ved at komme rigtig godt efter det, og det er jeg meget imponeret af. Jeg har glædet mig, Merete, til at du skulle være centrum, fordi du er altid med til at fejre dine kollegaer. Og ja, er glad for dine kollegaer i det hele taget og deltager altid. Så jeg håber, at alle kan være der, for jeg havde jo faktisk booket gæstekantinen til kl. 12.30. Men du så helt forskrækket ud, da jeg kom og fortalte det. På bedste besenbakker-stil sagde du, nej, kaffestuen 11.30. Og så blev det jo selvfølgelig sådan. For selvom du er en modig kvinde og sådan, så har du det bedst i trygge rammer, kan jeg fornemme. Og de trygge rammer har du jo på laboratoriet normalt. Og det viser sig også i, at du præsterer godt, når du er i de trygge rammer. Du yder en formidabel indsats, fordi du normalt er i trygge rammer. Så det klarer du bare, det der arbejde. Og jeg tror faktisk, at du elsker dit arbejde. Ja, måske elsker du det lige så højt, som du elsker Jan. Og det er vist ikke så lidt, så vidt jeg kan fornemme. Du tager dine opgaver alvorligt. Altså, man kan sige, der er altid plads til ballade og sjov sammen med dig, men lige pludselig, så får du det der alvorlige ansigt på igen, hvis der er et eller andet i vejen. Og det kan der jo hurtigt være her, men lige så snart det så er løst, og du knokler for at løse det, så smiler du igen og er glad og tilfreds. Og det er jo herligt, at man kan glæde sådan og være så entusiastisk i sit arbejde. Og den der entusiasme, det er måske noget at gøre med, at du er jo en sportskvinde. Og du vil jo helst vinde hver gang, så man kan godt sige, at at hverdag er som en tenniskamp. Alle sæt skal vindes, opstarten og kontrollerne og prøverne. Det skal være i orden og helst næsten perfekt. Så dine kollegaer skal holde pulsen højt, når de spiller double med dig nede ved Modular Cobas. Og samtidig så går det jo ikke altid ligesom man gerne vil have det, og så skal man ikke tage det for nært, hvis du udtrykker din skuffelse og irritation. For jeg ved, at det gør du ikke for at være ond ved dine kollegaer. Du går ikke efter manden, men efter bolden. Du bliver sur på opgaven, og når det er løst, så er alt glemt, og du er ikke sur på nogen af dine kollegaer. Og det synes jeg faktisk er rigtig fint og en god ting for en superbror som dig. Du giver ikke banen eller bolden, hvis nu man skal blive det, eller makkeren skylden. Du bliver samtidig lidt sur på dig selv. Og det kan man jo se på dit trav op ad gangen og så videre, om det lige er Merete, der er sur. Men som jeg fortalte tidligere, så kommer du hurtigt over det igen, og du er også en følsom person.
For at blive lidt i sporten, så driller din Achilles jo lidt. Og det er ikke noget symbolsk snak. Det er din Achilles. Og måske stammer den fra den her skadesanmeldelse, jeg har. Som siger, at på vej hen til elevator, da venstre fod falder frem, så går jeg i spagat med højre ben bøjet under mig. Ja, altså det gad jeg godt se dig gøre i dag. Men jeg håber ikke, at det er det, du har taget skadet af, men måske mere end nogle af alle dine sportspræstationer. Ja, nu vil jeg faktisk ikke forstyrre mere, men give dig et cyberknus og ønske dig rigtig hjertelig tillykke med denne dejlige dag, og jeg håber, du får en dejlig dag. Og så glæder jeg mig til, når vi skal fejre dine 40 år, og det skal være i kantinen. Og og jeg glæder mig også til alle de dage, der skal være inden. Så må I lige tage den der med Marete længe liv og have en god dag alle sammen.